gøre det. Nej, han spurgte mig lige til at have. Oliver Jeppe, 18 år, defensiv midtbane og anfører på Brøndby U19. Okay, jeg prøver lige en til det. Jeg skulle sige det langsomt. Nu er du cyklet. Ja, nu er cyklet. Jeg cyklede mig, mand. Clemen Bischoff, 16 år, angriber, Brøndby U17. Clemen, vi skal lære dig lidt bedre at kende i dag. Ja. Velkommen til det gule studie. Jamen tak, tak. Det er jo fornemme omgivelser her i, det må man sige. I Brøndbyland. Men Clemen, du skiftede jo til Brøndby her i vinter, og det kommer vi tilbage til senere. Men nu skal vi starte, hvor det startede for dig. Hvor er du opvokset? Jeg er opvokset på Amager. Sådan nede ved Amager Strand, hvor jeg egentlig har boet det meste af mit liv. Det var også da jeg startede min første fodboldklub i B08 sammen med en anden spiller, Malik, som også spiller på U19-holdet. Så ham har jeg været venner med lige siden dengang. Så hvordan er det så nu lige pludselig? Du har jo fulgt Malik som ven, tænker jeg igennem. Ja, men altså jeg har altid set ham som sådan bare min gode ven. Og så det her med at kunne spille sammen med ham, og alle de historier, han har fortalt, det har været dejligt. Også fordi det gik jo lidt hurtigere for ham, end det gik for mig. Jeg skiftede først til Sundby, som en anden klub på Amager, da jeg var 10 år eller sådan noget. Fordi vores forhold faktisk gik i opløsning, da Malik smuttede, og vi andre begyndte, og der var også nogle andre, der begyndte at smutte. Og så efter det, så tog jeg videre til Frem Amager, hvor det begyndte at blive lidt mere seriøst. Vi fik et bedre hold, og vi kom lidt op i rækkerne. Og der kom sådan et samarbejde med nogle af Amager-klubberne, som jeg også var med i. Og så det er egentlig først, da Frem Amager får de her ejere, der begynder at blive proppet penge ind i klubben, at det begynder at gå stærkt for mig. Altså der kommer nogle trænere, som virkelig ser noget i mig og bruger meget tid på mig. Og det hjælper også i form af, at jeg bliver bedre og bedre og begynder at træne med året ældre. Men så var der også det her i slut U14, start U15, hvor de her to klubber, Sundby og Fremad, de bliver opdelt. Og vi rører helt ned og skal spille en sæson i mesterrækken. Så det er også, hvad er det? Hvor langt er det? Det er femte bedste eller sådan noget. Så på 2 år, så er jeg næsten røbet 5 rækker op, og det viser også, at jeg var rigtig langt nede, og jeg havde det rigtig svært. Fordi min drøm var også stadig at blive fodboldspiller også dengang. Ja, fordi hvordan, så står man dernede i mesterrækken. Hvad tænkte du ligesom der? Ja, men både far og onkel sagde også, at jeg bare skulle tage den her halvsæson og så rykke op, og så kunne vi rykke 2 rækker op, hvis vi gjorde det rigtig godt. Men det var jo stadig kæmpe nederlag for mig. Jeg havde aldrig troet, at jeg skulle ned og spille så lavt, og jeg tænkte måske egentlig, at det var slut. Men det var også, fordi i den periode begyndte det at blive rigtig svært for mig, fordi jeg var også fra december, og alle var bare begyndt at vokse mig totalt over hovedet. Og jeg var stadig en lille dreng, så jeg havde det rigtig svært fysisk. Jeg var stadig ikke så stor som de andre. Men så da jeg begyndte at få det her fysiske, som de andre havde haft, så gik det egentlig stærkt for mig i uge 15 og mit første år som uge 17. Og du havde jo også en rigtig stærk sæson, en rigtig stærk efterår, som var det første år som uge 17? Nej, anden år som 17. Anden år som 17. Fra Amager i den næstbedste række. Ja. Der spillede jeg så i den næstbedste række, som egentlig var det bedste, jeg nogensinde havde spillet, siden jeg var helt lille. Og det var jo dejligt for mig, og jeg synes, det var en rigtig god række, og vi havde en god træner. Men det var samtidig også svært, fordi at alle de andre hold, vi mødte, de var jo vant til at spille i den her række mod hinanden, og vi var ligesom helt nye. Men det gik rigtig godt for mig, jeg fik scoret rigtig mange mål og lavet rigtig mange assist. Men det var egentlig først der, det gik op for mig, at sådan, jeg havde muligheden for måske at kunne spille i den allerbedste række. Hvordan oplevede, altså hvordan var det at være Clemen det der efterår? Er det ikke bare fedt, når tingene lykkes? Altså... Jo, men jeg var rigtig glad, men min træner og dem, der stod i klubben, var også sådan, var rigtig gode til at få mig ned på jorden igen, og Clemen, du er overhovedet ikke i mål endnu, og,
og du skal virkelig arbejde hårdt for ligesom at komme op og spille det her. Og det gav mig også en følelse af, at det her at spille liga, det var langt væk, og det krævede virkelig hårdt arbejde. Så jeg havde mange ekstra løb og ekstra træninger med en af vores trænere, som bare tog mig ud hver søndag, hvor vi lavede skudtræning. Og det er jeg selvfølgelig rigtig glad for nu, men i den periode, så var det jo ret hårdt. Men så kommer så januar. Begynder du der at tænke over, at du gerne vil tage et skridt op, eller hvad er det, der sker i den periode? Jamen egentlig så holder jeg mig bare i form som altid. Og så i ugerne før vi starter op, så begynder jeg at træne med ham her træneren igen. Og så først træner jeg mod an, så siger han til mig, at jeg skal ikke sige det til nogen, for det er ikke sikkert, men han tror, at jeg kommer til prøvetræning i Brøndby, men jeg skulle ikke blive alt for ked af det, hvis det ikke skete. Og så var jeg selvfølgelig meget overrasket, fordi vi havde snakket om nogle klubber før, men det var nogle lidt mindre ligeklubber i forhold til Brøndby, som nummer et på det tidspunkt, og var, altså, det var min kæmpe drøm at spille her. Så de sidste par uger af ferien, der gav jeg den også bare totalt gas, fordi jeg vidste, at jeg skulle herover. Og så kommer du så herud til Brøndby. Hvordan var det lige pludselig at så være her? Jamen første træning, så husker jeg tydeligt, at jeg kommer, og jeg tænker, at jeg kender en hel masse, fordi jeg kender jo alligevel 4-5 forholdet. Så er Malik og Kvist, de med U19, så dem så jeg så ikke. Og Nati og Kian, de var begge to syge med corona, tror jeg. Så kendte jeg lige pludselig ikke et øje. Men det var selvfølgelig en fed oplevelse at komme ud og spille på det her høje niveau, og jeg var slet ikke vant til, at alle var så gode. Men det var også bare fedt, de her to uger. Altså i starten, så var det bare ligesom, det var sindssygt fedt. Men så begyndte det også at blive sådan lidt hårdt og svært til sidst, fordi man skulle tænke over alt, hvad man gjorde, og man var stadig på prøvetræning, og man vidste ikke, om man kom ind. Og selvom jeg selv følte, jeg havde gjort det godt, så vidste jeg jo ikke, hvad de andre synes. Det var faktisk rigtig svært. Men du gjorde det jo ret godt i den der prøvetræning. Var det ikke også, spillede du ikke også en træningskamp med U19, hvor du scorede nogle mål? Jo, ja. I starten så var jeg mest med U17, men så allerede efter halvanden uge eller en uge, så begyndte jeg også at være lidt med U19. Og min første træningskamp, det var jo også en tur til Sverige med U19, hvor vi vandt 9-0, men jeg stadig fik scoret et par mål, så det var meget lækkert. Ja. Og så, hvordan kommer det så i stand? Er det Brøndby, der tager fat i dig og siger, bror Clemen, vi vil gerne have dig permanent? Ja, så skriver Christian Larsen egentlig, at de her to uger er gået, om vi ikke skulle tage et møde. Og vi siger selvfølgelig, jo, det vil vi. Vi vil gerne lige høre, hvordan det er gået. Og siger han, at han kan bare komme hjem til os. Og så bliver jeg jo vildt glad, fordi så tænker jeg, jeg turde ikke helt sige, at var hjemme, men man tager ikke hjem til en person for at sige, at de ikke kommer på holdet. Så kom han egentlig bare hjem, og så sagde han, at jeg var kommet på holdet, og jeg havde gjort det rigtig godt. Og så bliver jeg jo selvfølgelig rigtig glad. Og så sagde han, at det bliver hårdt, fordi det her halve år, der er du 17, anden års. Der kan det godt være, at du kommer til at spille meget, men næste år, så kommer der virkelig kamp om de her angriberplads, da der jo er rigtig mange angribere. Så der tænkte jeg også bare, så er det game over nu, og det bliver en fed konkurrence. Og ja, hvordan var det så at skrive under med Brøndby? Fordi du har jo lige siddet og sagt, at det var din store drøm, ikke, at komme til klubben her. Nej, men det var en totalt fed følelse, altså. Jeg har jo hele tiden drømt om det her, og jeg har haft de her ture på stadion med min onkel og min far, hvor vi bare har siddet og set fodbold, og jeg har altid været sådan, det her det er virkelig mit mål at komme ind og spille foran alle de her fans. Men det har været så langt væk, at jeg har ikke rigtig kunne sådan relatere til det rigtigt, men nu så føler jeg, at det kommer tættere og tættere på, selvom der er rigtig lang vej, og der skal hårdt arbejde til at komme derind. Ja. Nu nævner du selv din onkel, det er et navn, som de fleste Brøndby-fansene kender, Mikkel Bischoff. Du har spillet her i klubben. Hvordan er det at have en onkel, der ligesom har spillet på førsteholdet i Brøndby? Jamen, han ved jo nogenlunde, hvad det kræver. Og han har jo også altid været en støtte for mig og troet på, at jeg kunne gå hele vejen. Og han har altid sagt det til mig, selvom jeg måske ikke selv har troet på det i nogle perioder. Men også det her med at tage til samme klub, som han har været, det var også en kæmpe gave, at han allerede har skabt et navn for mig i Brøndby. Men for mig, der er han jo bare min onkel. Og selvom alle spørger sådan, hvordan er det, at han onkel, der har været professionel, så er han jo bare min onkel for mig. Og for dem, der er han jo en kendis, så det er jo meget vildt. Der er også en historie, du har gået ind på stadion sammen med ham, er det ikke rigtigt? Jo, da jeg var lille, da jeg tror, jeg var
3-4 år, så skulle jeg gå på stadion med ham, og det var det fedeste dengang, da jeg var lille. Men jeg husker tydeligt, at det eneste, jeg husker fra dengang, det var, at jeg synes, at de spillere de gik alt for hurtigt. Jeg sang faktisk bagud, så dem foran, de gik langt foran os. Og Jørgen var sådan, kom så Kim, du bliver nødt til at få lidt mere. Og jeg var sådan, okay, jeg kan ikke. Og det var, altså, det var bare drømmen dengang. Og når jeg tænker tilbage på det, så altså bare det her med at være sammen med alle de Brøndby-spillerne og hilse på dem, og det var bare en super fed følelse. Hvis du sådan skal pege på nogen nu, som du kan lade dig inspirere af, hvem kunne du så finde på at kigge på? Altså, jeg har haft lidt forskellige, men altså både det her med de her kvistgårdene, de her, der har taget skridtet fra ungdommen og op til førsteholdet, det har været totalt fedt at se, og det har også givet mange på akademiet, inklusive mig selv, blod på tanden. Og så spiller vi jo også samme position, som også gør, at det kan være en lille inspiration for mig. Ja, fordi hvordan har det været for dig at komme til Brøndby? Du har jo, altså det var jo ikke kun i din prøvetræning, du spiller med U19-hold, du har været ret meget op, og den første kamp, du spiller for Brøndby, det var faktisk for U19-holdet, ikke for U17-holdet. Jo, egentlig så havde jeg glædet mig til at sådan få min første ligakamp, og jeg tænkte selvfølgelig, at det skulle være med U17. Og da jeg også er med U19 tirsdag og torsdag, og så regner jeg med, at jeg skal ned på U17 og træne, fordi dem, man træner med fredag, det plejer at være dem, man spiller med. Og så havde vi U17-møder om træning og hvad vi skulle kigge på i kampene. Og så siger han til mig bagefter, jamen du er med U19 i dag. Og så bliver jeg selvfølgelig lidt overrasket og tænker, nej, det starter jeg nu ude, men så fandt jeg ret hurtigt ud af det, fordi jeg skulle være med U19. Og det var jo også bare altså et kæmpe klap på skulderen, at jeg havde gjort det godt. Men så tænkte jeg også lynhurtigt, at jeg skal være klar til den kamp, for det bliver altså eddermame svært. Det her med at gå en række op, plus året ældre, det bliver jo rigtig svært. Men så tænkte jeg egentlig over, sådan, hvornår jeg vil komme ind. Men jeg kom ind med 30-35 minutter igen, og det var jo også rigtig fedt. Det havde jeg slet ikke regnet med at få så meget spilletid, når det var første kamp. Og du var så tæt på at score. Det er stadigvæk lidt ærgerligt, ikke? Jeg ærger mig stadig over den der. Det var sgu ikke særlig godt sparket, men så kom der ind mod Esbjerg, og jeg håber også, der kommer ind mod OB eller 2. Og du er angriber. Mm-hmm. Kan du ikke prøve at sætte lidt ord på, hvad for en type angriber er du? Hvad er dine spidskompetencer? Jo, min spidskompetence er nok mine afslutninger. Nu spiller vi lidt anderledes her i Brøndby, end vi gjorde fra Marmar, men der var jeg meget ned i banen og var med i spillet. Hvorimod i Brøndby, så er angriberne meget de her, der løber dybt. Hvilket også passer mig okay, da jeg ikke er den hurtigste, men jeg er okay. Altså, jeg klarede det godt i sprinttesten. Jeg blev nummer 3, selvom det var over al forventning. Så det er ligesom det her med at veksle lidt. Så har jeg også spillet den her 10'ernes mule, hvor den er lidt mere ligesom i fremarve, hvor man kan være lidt mere med i spillet og søge ned. Så jeg kan egentlig spille de tre forreste, alle tre. Og det er jo også meget fedt, at der er tre positioner, der passer så godt til en selv. Ja. Og hvad så nu? Hvad arbejder du hen mod nu? Hvad er målet? Altså målet for nu er jo, at jeg kommer til at spille for U19 til sommer. Og det helt store mål, det er jo for mig bare at komme ind og spille på Brøndby Stadion. Det er jo min drøm at få debut derinde. Så det er hele tiden det, jeg arbejder imod og sigter efter. Du har altid været Brøndby-fan? Mm. Altså, jeg har altid været inde og se kampene, og så mange, nu fik jeg så ikke sæsonkort i år, men jeg plejer at være inde og se de fleste, i hvert fald alle hjemmekampene. Så vil jeg da håbe, Clement, at vi får dig at se inde på stadion. Det tror jeg også, at onkel Mikkel, han ville synes var ret specielt, at rollerne bliver byttet om, tror du ikke det? Ja, jo, så er det ham, der skal se mig i stedet for mig, der altid sad og så ham. Det ville jo være drømmen. Du skal også have tak, fordi du var med. Selvfølgelig.